Boom Music har lavet endnu en live koncertudgivelse med en hel masse børn. Den her gang bliver der spillet på kildevandsflasker. Og på murbaljer. Koncerten kan downloades eller bestilles som DVD via hjemmesiden boom-music.dk. Samtidig støtter du så Boom Music, så vi kan fortsætte med at lave endnu flere og endnu vildere koncertprojekter.